til sommerferie? Ja! Meget eller lidt? Meget. Så prøv at vise dem en lidt. Du glæder dig ikke til sommerferie, ved? Nej! Glæder du dig til sommerferie? Ja! Meget eller lidt? Meget. Prøv at vise dem. Så er vi, Line og Laura, kommet til skoleårets sidste dag. Fredag den 23. juni, og klokken er nu cirka 1. Tænk sig, et helt skoleår er nu ved at være slut, og nu kommer vi til afslutningen af det. Det er vildt. Vi har et helt program foran os, så lad os så komme i gang. I år er der valgt en helt ny sang, som mange her på skolen har øvet sig på. Sangen hedder Lyse Nætter og er sunget af Alberte. Alberte er også kendt som den person, som hedder Luna hos Bamse og Kylling. Det er hende, der bor i det telt, som ligner en kjole. Når vi begynder at synge, synger vi vers 1, så vers 2 og så vers 1 igen. Værsgo til Lyse Nætter. Husk at synge godt med, selvom 4. klasse hjælper os. Til det store elevråd, som i år vil give os et par sommerord med på vejen. Værsgo til Jes, Ditte og Marie. Godt elevrådsår. Alle klasser har været en del af elevrådsmøderne. Vi vil gerne fortælle lidt om, hvad vi har arbejdet med i det store elevråd i år, og hvad vi har opnået. For eksempel har vi holdt møde med Tanja, hvor vi fik lov til at ønske ændringer eller nyt mad til kantinen. Vi fik blandt andet nudelsuppe. Vi har ønsket mikrobølgeovn flere gange. Vi fik også stole at sidde på til juleafslutningen. Elevrådet betyder noget. Det er det sted, hvor vi elever kan ønske noget og måske få det opfyldt. Så vil jeg give ord til Jes. Tak. Vi har skrevet et lille rim, så lidt godt efter. Året der gik, ny mad vi fik, stole og mad, følges ad. Lækre, bløde og dejlige sprøde. Mikroen eller ej, vi stopper ikke nej. Vi hopper og danser, for nu er vi fri. Så kan vi sove til klokken er 10. For ferie vi nu har, og den er bare rar. God sommerferie. Thank you.
fordi vi ikke har vidst helt klar besked. Er der nogen derude, der mener, de skal stoppe? Nej, godt. Så går jeg hen og giver dem deres afgangsbevis her. Om mindre end en time, det vil sige godt en halv time, er der nu til, at I har ferie. Og det er jo dejligt at få ferie. Husk nu, når I skal herfra, og kom sikkert og godt herfra. Der bliver tryk på hovedet, når I skal til hjem, fordi I skal jo afsted alle sammen på én gang. Så pas godt på hinanden og pas. Og skal I grille hjemme i haven eller andre steder, så husk også ikke at lege vildt rundt omkring i grillen. Der er ikke med nogen, der kommer galt afsted. Det er ikke fordi, jeg skal fortælle jer alt, hvad I kom galt afsted med. Men det er noget af det, der faktisk sker en del af. Så pas godt på jer selv, ikke også? Det kan give nogle voldsomme forbrændinger. Så der kan jeg også komme ind med den sidste biblioteksbog, hvis I skulle have sådan en liggen. En, I aldrig har fået afleveret. Kig på rådebordet dernede, om der fortsat ligger noget. Prøv at tænke jer, at der er nogen, der tager fra skole uden underbukser på.